Okay, så med alt det, der er sket med Kira, har vi endelig fundet ud af, hvad der er galt. Og jeg tænkte lige, at jeg vil give en lille forklaring på det. Det er en ret lang og svær forklaring, men det handler om hendes æggestokke. Hendes højre æggestok har fået en meget stor follikel, og det gør simpelthen, at hun har haft brunst hele tiden, og det er bare ikke gået væk, og det har bare lagt og presset på hende, og det har bare gjort ondt. Og nu har hun så fået noget, som hun skal have i 14 dage, sådan nogle sprøjtning, som hun skal æde. Det er ret meget, hun skal have hver dag, men hun skal i hvert fald have det hver dag indtil om 14 dage, hvor hun så skal have en sidste indsprøjtning af en dyrlæge, og så skulle det meget gerne være væk. Men cirka om en uge vil jeg kunne begynde at ride hende igen. Det kommer an på, hvor meget den så er skrumpet, fordi det er det, den sprøjte, den gør. Den gør, at den skrumper. Og så efter de 14 dage, så skulle hun meget gerne være sig selv igen, og man kan allerede se, at det har hjulpet en smule. Fordi hun ser bare meget mere glad ud, og hun har ørerne fremme og går frisk fremad. Så ja, men jeg kan ikke ride hende lige nu, men vi trækker rundt med hende, som I kan se. Så nu trækker vi egentlig bare rundt med hende og laver nogle øvelser, for hun er stadig lidt tyk, og hun er altså nødt til at tabe sig. Så jeg håber, at det gav bare lidt mening. Det var ret svært at forklare, men ja. Så ja, jeg glæder mig til om 14 dage, eller i hvert fald en uge, hvor jeg vil måske begynde at ride hende igen. Så ja, så det er ikke noget alvorligt, og det går væk, og det er bare mega fedt. Så ja.